aften og velkommen til Spørg Direkte på DK4. I aften der kan du spørge mig, Susanne Dyr Greenside, formand for Folkebevægelsen mod EU, lige det, der passer dig om forsvarsforbeholdet. Jeg er formand, som sagt, for Folkebevægelsen mod EU. Vi er en tværpolitisk organisation, der går ind for udmeldelse af EU, og vi arbejder dagligt med folkeoplysning om EU fra et kritisk perspektiv. Og det første spørgsmål, jeg er blevet bedt om at besvare i aften, det er simpelthen, hvorfor skal vi stemme nej? Og det er der jo rigtig mange gode grunde til. Man kan sige helt grundlæggende, jamen så vinder vi jo ikke noget ved at droppe forsvarsforbeholdet, men vi risikerer en hel masse. Når jeg siger, at vi ikke vinder noget, så hænger det jo sammen med, at der, øh, hvis vi dropper forsvarsforbeholdet så har det ingen betydning for Danmarks territorielle sikkerhed. Der er ikke tale om et territorielt forsvar, altså sådan at Socialdemokratiet for eksempel siger, at vi skal stemme ja for Danmarks sikkerhed, så har det sådan set ikke noget med sagen at gøre. Jeg siger også, at vi ikke vinder noget, fordi at vi får ikke bedre muligheder for at hjælpe ukrainerne for eksempel ved at droppe forsvarsforbeholdet. Det er heller ikke noget, der sådan har med EU's forsvarsdimension at gøre. Jeg kan heller ikke se, at der er nogen dele af EU's forsvarsdimension, som det ser ud lige nu, som jeg tænker, det er synd, at Danmark ikke er med i. Faktisk tværtimod. Hvis man kigger på EU's militære missioner, som Danmark ikke er med i på grund af forsvarsforbeholdet, så er jeg faktisk rigtig glad for, at vi ikke er med i de missioner. Man kan tage eksemplet med EU's træningsmission i Mali, hvor EU faktisk har trænet nogle soldater i Malis regeringshær, som sidenhen har begået overgreb på civile, som sidenhen har torteret deres fanger. Og der er bare en lang række eksempler på, hvor EU's militære missioner er slået fejl. Det hænger sammen med, at man ikke har de samme kontroller, som man har ved for eksempel FN-missioner. Og når jeg siger, at vi risikerer en hel masse, så mener jeg, at vi risikerer at droppe den garanti, vi som befolkning har i forbeholdet. Forsvarsforbeholdet er jo befolkningsgaranti for, at de EU-glade politikere i Folketinget øh, ikke løber med deres mandat og melder os ind i alle mulige projekter, som ikke nødvendigvis er i dansk interesse. Vi ved jo fra tidligere forsvarsminister Trine Bramsen, at små lande de bliver presset til at stille med soldater og stille med materiel i EU, selvom de egentlig er imod det. Trine Bramsen hun sagde jo, at hun har siddet med til de her møder og set, hvordan lande bliver presset. Det er meget bekymret for, hvad sker, hvis Danmark dropper forsvarsforbeholdet. For de med forsvarsforbeholdet i hånden, så har vi jo en garanti for, at det ikke kan ske, fordi det har vi som befolkning sagt, at vi ikke vil have så er der også nogle meget bekymrende udviklinger i gang i EU lige nu, som jeg heller ikke tænker, at vi skal være en del af. EU's ledere har for nylig fremlagt en stor plan for EU's fremtidige forsvarspolitik, det hedder det strategiske kompas. Og i de planer, så ligger der dels en udvandring af den danske vetoret, og der ligger en masse planer om at bruge en masse flere penge i EU. Så når vi stemmer 1. juni, så stemmer vi jo om ikke om vi vil samarbejde eller om vi ikke vil samarbejde. Selvfølgelig skal vi samarbejde i Vesten. Det gør vi heldigvis allerede. Vi stemmer, vi stemmer om, hvordan vi vil samarbejde. Vil vi samarbejde mere på et område i EU, som EU har vist sig at forvalte dårligt, eller skal vi videre til noget andet? Det, det, var det første spørgsmål her i aften, og jeg siger tusind tak for spørgsmålet. Jeg tænker, at jeg uddyber mange af de gode nej-grunde med de senere spørgsmål, der kommer. Så er der et nyt spørgsmål fra SMS, der siger, hvordan kan det være, at vi ikke har fået en Europa her endnu? De har vel ikke ventet på, at Lille Danmark kommer med? Nej, det, det har de ikke ventet på, men man kan sige, at vi har jo allerede set en masse strømninger i retning af en Europa her. Altså, nu kommer det jo an på, hvad man lægger i ordet EU her. Det vi har lige nu, det er nogle små kampgrupper, EU battlegroups hedder de, på 1.500 soldater, som EU-landene skal kunne udsende med få dages varsel. De her EU battlegroups, nogle mini-hær, det er ikke en rigtig færdigudbygget her, men sådan en mini-hær, dem har vi faktisk haft siden 2007. Men vi har kørt så meget om dem, og det hænger jo sammen med, at de faktisk aldrig nogensinde er blevet brugt. EU's løsning på det her, det er ikke at fjerne de her kampgrupper. Nej, i det strategiske kompas, det her plan for fremtidens EU-samarbejde, så siger de faktisk, at vi skal udvide kampgrupperne, gøre dem endnu større, få dem op på 5.000 soldater. Og så skal man gøre beslutningsmodellen mere fleksibel, fordi grunden til, at de ikke er blevet brugt, og grunden til, at vi ikke har fået andre ting, der er mere ligner end Europa her, det er jo fordi, at de enkelte lande stadigvæk har vetoret i EU. Så i det strategiske kampas, der prøver man at udvande vetoretten lidt ved at lægge op til, at lande i stedet for at nedlægge veto, bare lade være med at stemme. Det vil uenige lande helt sikkert blive presset til. Og man lægger også op til, at små grupper af lande går videre med et projekt og forvalter det på hele EU's vegne. Så man prøver allerede nu at udvande det der veto, øh, den der vetoret, som er en af grundene til, at EU ikke har udviklet sig endnu mere på forsvarsområdet. Men der er faktisk sket en hel del på forsvarsområdet. Vi har jo fået en forsvarsfond. Vi har et forsvarsagentur, der hvert år øh, fortæller landene, hvor mange flere penge, de skal bruge på deres forsvar. En anden hindring indtil videre mod europa har jo været, at øh, landene ikke har brugt nok penge på det. Øh, men det vil EU også tage og lave om på. Så vi ser en masse strømninger hen imod en Europa-hær lige nu. Men øh, indtil videre har landene, mange lande holdt igen. Men vi ser nu nogle andre toner, særligt fra Tyskland og Frankrig, som virkelig driver udviklingen hen imod i retning af en Europa her, selvom en Europa her ikke er lige om hjørnet. Jeg siger tusind tak for det spørgsmål. Så kom der endnu et spørgsmål på sms. Spørgsmålet lyder, jeg kan godt lide tanken om et bredere samarbejde på tværs af grænserne. Kan du ikke uddybe, hvad det er, I er bange for? Det vil jeg rigtig gerne. Men jeg vil gerne også starte med at sige, at jeg også kan lide tanken om et bredere samarbejde på tværs af grænserne. Men det har vi faktisk allerede øhm, i en masse andre forer, der bare ikke er EU. Altså vi er sådan set med alle de steder, hvor jeg vil påstå, at det er vigtigt at være med. Vi er bare ikke med i EU's forsvarsdimension. Altså vi er med i NATO som er den helt store spiller på forsvarsområdet. Men så er vi også med i en masse fordybet europæisk samarbejde på forsvarsområdet, fordi vi jo i mange år, også før Trump, har hørt, at det er vigtigt, at Europa kan stå mere på egne ben. Det er derfor, vi er med i sådan noget som Jeff og E2 og Nordefco og en masse andre samarbejder, jeg håber, vi får lejlighed til at tale om i aften. Men det vi er bange for med EU det er, at vi modsat alle de her andre samarbejder, mister rigtig meget selvbestemmelse, hvis vi går med i EU. Det hænger sammen med, at hvis vi, går, hvis vi dropper forsvarsforbeholdet, så er vi med i sådan noget som EU's forsvarsagentur, som hvert år vil fortælle os præcis, hvordan vi bør tilrettelægge vores forsvarsbudget. EU's forsvarsagentur det er ikke et sted, vi har veto-ret. Det er et, et sted, der afgøres ved flertalsafgørelser. Der er en ikke folkevalgt EU-kommissær, der sidder for bordet og som sagt så skal fortælle danskerne, hvordan vi skal bruge vores forsvarsbudgetter. Så det er en ting, jeg er bange for. Så er jeg også bange for øh, øh, at sidde med ved bordet øh, og kunne blive presset til ting ved det bord. Fordi Danmark sidder faktisk allerede med ved bordet i EU, og vi har også taleret. Det vi ikke har, det er risikoen for at blive sendt ud på missioner. Men hvis vi er fuldt med, altså hvis vi dropper forsvarsforbeholdet, jamen så kan Frankrig og Tyskland jo godt lægge en hel masse pres på, at Danmark skal stille med soldater eller med materiel til alle mulige missioner. De synes er en god idé. Formelt set har Danmark indtil så længe vetoret. Der er nogen, der ønsker at afskaffe det, men indtil så længe har vi vetoret. Men der vil jo stadigvæk være et massivt politisk pres for Danmark at gøre, hvad de store lande i EU vil. Så det er jeg bange for, det er ikke samarbejde. Samarbejde er godt, og det kan vi varetage i alle mulige andre forer. Men i EU, så er det mere styring, end det er samarbejde. Så det, det, er det, min bekymring den går på. Tusind tak for det spørgsmål. Så er der et nyt spørgsmål på sms'en, den siger, vil vi ikke stadig kunne sige nej til at deltage i EU-krige, selvom vi er med? Det har jeg da hørt. Jo, øhm, på sin vis. Altså, Danmark har på forsvarsområdet, i forhold til den del af forsvarssamarbejdet, der handler om militær øh, at gå med i militære missioner, der har vi veto-ret. Vi har ikke veto-ret i forsvarsagenturet, så der der. der kan vi godt overtrumpes, kan man sige. Men i forhold til at sende danske soldater på missioner, der har Danmark formelt set veto-ret. Men der er et par ting, man skal huske der. Altså for det første, så selvom vi har vetoret, så kan vi jo godt blive underlagt et politisk pres øh, fra de andre lande. Det var jo det tidligere forsvarsminister Trine Bramsen, hun sagde, at hun havde oplevet lande blive lagt under politisk pres til at stille med nogle soldater, de egentlig ikke havde lyst til selvom det formelt set godt kunne sige nej, så koster det jo en hel masse rent politisk, hvis man siger nej i EU. Det har Danmark ikke typisk været særlig god til. Altså, der er jo nogle få andre områder, hvor vi også har veto-ret, for eksempel øh, EU's budget. Og når Mette Frederiksen, hun tager ned til Bruxelles og siger, at vi skal ikke give en krone mere til EU, og hun har veto -ret, så hun godt kunne trumfe det igennem, hvis hun ville, så kommer hun i stedet hjem med en ekstra regning på 4,5 milliarder kroner om året til danskerne. Så Danmark er ikke så god til at bruge den vetoret, selvom vi har den. Det er det ene. Det andet er jo så, hvad er der ved at ske ved den vetoret? ret Jamen allerede nu, så er man jo faktisk ved at udvande den, ved at lægge op til, at lande, de skal lade være med at stemme, eller de skal lade andre lande forvalte et mandat, i stedet for at bruge deres vetoret. Så man er allerede lidt på vej væk fra vetoretten med det nuværende traktatgrundlag. Så er der jo en risiko for, at man i fremtiden ændrer traktatgrundlaget, altså ændrer man siger, EU's grundlov, sådan at så man faktisk fjerner Danmarks vetoret. Og hvis det sker, jamen, så kan Danmark jo ikke bare sige nej til, øh, til et hvilket som helst projekt, der kommer i EU. Og det er jo ikke et helt hypotetisk scenarie, fordi alt, bare i går så hørte vi jo fra kommissionsformanden, fra formanden for EU-parlamentet og fra... Emmanuel Macron, den franske præsident, at de ønsker at fjerne vetoretten på forsvarsområdet. Det har den tyske kansler Olaf Scholz også sagt. Og hvis man vil vide, hvad der sker i EU om 10 år, om 20 år, så er det en rigtig god idé at kigge på, hvad Frankrig og Tyskland siger nu, fordi det plejer at være den retning, tingene går i. Og så er der jo spørgsmålet, om vi så har garanteret en ny folkeafstemning, hvis vetoretten ryger. Det er vi jo sådan set ikke per automatik. jeg, sagde, jeg vil minde om at med Lissabon-traktaten, EU's nuværende grundlov, kan man sige. Der mistede Danmark veto-retten på næsten 20 områder, og det kom ikke til folkeafstemning. Så, altså, jeg vil våge på at stå, at bordet faktisk fanger, hvis vi stemmer nej, hvis vi stemmer ja den 1. juni. Tak for det spørgsmål. Så er der endnu et spørgsmål på sms'en. Og den lyder, hvornår besluttede man sig for at sende forsvarsforbeholdet til folkeafstemning, og hvorfor? Det er jo et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Altså, vi fik jo at vide, at vi skulle til folkeafstemning om forsvarsforbeholdet kort tid efter, at øh, Putin invaderede i Ukraine. Øhm, og... Så blev Mette Frederiksen på det pressemøde hvor hun annoncerede det, så blev hun spurgt af nogle journalister jamen stopper forsvarsforbeholdet os faktisk fra at reagere på den her krise? Altså er det sådan at vi ikke kan hjælpe ukrainerne på grund af vores forsvarsforbehold. Og så sagde hun helt ærligt, det må man give hende, så sagde hun nej, sådan er det ikke. Vi skal stemme for at sende et signal til Rusland. Og der mener vi jo bare fra folkebevægelsens side, at hvis man vil sende et signal til Rusland, så er der jo andre steder, man burde kigge hen end på det danske forsvarsforbehold. Fordi Putin han ligger altså ikke vågen om natten og bekymrer sig, om Danmark nu dropper sit forsvarsforbehold. Det har ikke nogen betydning i forhold til, til den krig, som jo ellers er grunden til, at vi stemmer. Hvis man rent faktisk ville sende et signal over, for, over til Rusland, jamen, så ville det jo være interessant at kigge på, hvordan kan vi blive uafhængige af russisk olie og gas. EU har jo gjort os mere og mere afhængige af russisk olie og gas. Faktisk så køber EU øh, olie og gas for flere penge om året, end Putin bruger på sit, helt, på sit eget militær. Så hvis man vil sende et signal, så er det et godt sted at kigge. Men igen, det, det er en del af EU, Danmark allerede er med i et andet sted, der giver rigtig god mening, det ville jo være at gøre det ulovligt at sende våben til Rusland. Det ville være et vigtigt signal at sende. Men det skete faktisk først i april med EU's femte sanktionspakke. Den sanktionspakke, hvor man også forbød kaviar. Det var først der, man gjorde det helt ulovligt at sende våben til Rusland. Så der er masser af vigtige steder, man kunne kigge, hvis man gerne ville sende et signal til Rusland i stedet. Og det, som jeg ville ønske egentlig, at vi brugte de her måneder på at diskutere. Men i stedet så diskuterer vi noget, der slet ikke har med øh, krigen at gøre, nemlig forsvarsforbeholdet. Men grunden til, at vi stemmer om forsvarsforbeholdet lige nu, det er ifølge statsministeren, at vi skal sende et signal til Rusland. Så tusind tak for det spørgsmål. Og der kommer endnu et spørgsmål på sms'en. Skal vi også have en EU-flåde og et luftvåben? Skulle vi hellere bruge pengene på noget grønt eller bekæmpe fattigdom? Ja, det er jo et rigtig godt spørgsmål, for det er jo også noget af det, vi skal tage stilling til 1. juni. Hvor er det egentlig helst, vi vil bruge vores ressourcer? Altså, er det, der bliver stillet forslag her, at det EU-flåde, er det luftvåben? Der bliver talt meget om EU her, men er det alle de her forskellige EU-projekter, er det egentlig det, der skaber fred? Eller er det andre steder på forsvarsområdet? Altså, øh, det danske forsvar er jo sådan set ret så presset, som det er lige nu. Danmark har kun ud af vores næsten 1000 udsendte, har vi kun 14 udsendte på FN-missioner. Øh, det ville jo være et sted at kigge hen. Eller man kunne... Øh, hvad hedder det? Bruge nogle penge på at styrke det danske diplomati, sådan så vi kunne lave nogle, nø, prøve at skabe noget fred med andet end blot det De kunne supplere hinanden lidt. Eller selvfølgelig at kigge på den grønne omstilling. Det er igen også et sikkerhedspolitisk spørgsmål, hvis vi kunne være mere grønne i Danmark, kunne vi også øh, lade være med at importere russisk gas. Øh, bekæmpe fattigdom. Der er jo masser af ting, man kunne bruge pengene på. Så det er jo også det, vi skal tænke over, når vi stemmer 1. juni. Er det her virkelig et område? Er det så vigtigt, at vi gerne vil bruge de få ressourcer, vi har på også at bruge penge på en EU-militarisering? Det synes jeg i hvert fald ikke er en fornuftig prioritering af vores ressourcer. Tusind tak for det spørgsmål. Og der er et nyt spørgsmål, der hedder, findes der folkebevægelser mod EU i andre lande? Ja, det gør der faktisk. Øhm, vores øh, vores øh, største samarbejdspartner, det er dem, der hedder øh, Nej til EU i Norge. De er faktisk en kæmpestor organisation. Øhm, som minder meget om folkebevægelsen mod EU i deres værdigrundlag. De er også sådan nogen, der går ind for internationalt samarbejde, der går ind for miljøet, der går ind for den nordiske arbejdsmarkeds- og velfærdsmodel, helt ligesom vi gør i folkebevægelsen mod EU, og som derfor er modstandere af EU. Ja, igen, de har en meget mere succes i Norge. Det hænger jo også sammen med Norge, er en del af EU. Så har vi en søsterbevægelse i Sverige, som lidt har som kombination af vores navne. De hedder Folkrørelsen Nej til Læve. De er ikke så store længere, men minder også meget om os. Og så har vi ellers samarbejder med nogle folk i Irland, med øh, nogle øh, modstandere i det grønne parti i Irland, øh, og også med øh, nogle forskellige bevægelser i Storbritannien. Vi havde kontakt med dem, der hed Leaves, som var øh, grønne EU-modstandere, og med Vote Leave-kampagnen, og øh, nogen, der hedder, lige nu arbejder vi sammen med nogen, der hedder Veterans for Britain, som øh, ved en hel masse. Øh, om, øh, ja, om militærpolitik, det er øh, en øh, veterangruppe, som også er EU-modstandere, og deres hovedargument er, at de siger, at EU har sådan set aldrig gjort noget rigtigt på forsvarsområdet, så hold jer endelig fra det. Øh, så jo, der findes øh, rundt omkring nogle forskellige folkebevægelser. Øh, det er klart, at i meget af resten af EU, så er EU-modstand drevet næsten eksklusivt af højrefløjen. I Norden er der tværpolitiske bevægelser, og der er venstreorienterede bevægelser, og der er lidt færre politiske bevægelser i Storbritannien også. Man hører mest om Nigel Farage, men der er faktisk også noget. Øhm, men de minder ikke helt om de nordiske. Så ja, en del forskellige gode samarbejdspartnere rundt omkring i verden. Tak for det spørgsmål. Så har vi en, der hedder Henrik, der skriver, Danmark har i mange år været en lunken spiller i EU. Er det ikke på tide at spille den fulde plade? Det synes jeg i hvert fald ikke. Øh, øh, der er jo en god grund til, at vi har været en lunken spiller i EU, og det er jo sådan set, fordi at befolkningen jo faktisk har sagt nej til overhovedet at være med i EU. Altså, vi skal jo huske grunden til, at vi fik forsvarsforbeholdet i sin tid. Det var fordi, at danskerne stemte om Maastricht-traktaten i 92. Altså den traktat, der omgjorde EF, et sådan primært handelsfællesskab med nogle politiske mål, til EU, en politisk union. Den stemte danskerne nej til. Danskerne har faktisk sagt, at vi vil ikke være i EU. Så var man jo nødt til at lave den her nødløsning, når nu er danskerne stemte forkert, øh, som hed, at danskerne så fik nogle forbehold. Øh, og de forbehold, de, altså det er jo bedre end ingenting, kan man sige, fordi de har jo holdt os øh, ude af et... Øh, af et valutasamarbejde, der har slået voldsomt fejl. De har holdt os ude af en overstatslig retspolitik, sådan så at, vi væk, at det stadigvæk er folkevalgte, der bestemmer retspolitikken i Danmark. Det mener jeg er ganske fornuftigt og rigtig glad for, at det blev et nej i 2015. Og så bevarer vi noget selvbestemmelse på forsvarsområdet. Det er nogle ting, der giver rigtig, rigtig god mening ud fra nogle demokratiske værdier. De kommer heller ikke i kambolage med vores mulighed for at samarbejde internationalt. Igen, jeg er ikke imod internationalt samarbejde, men det er bare vigtigt at kigge på, hvordan vi samarbejder, fordi det er ikke alt samarbejde, der er lige fornuftigt. Så jeg synes i hvert fald ikke, det er tiden til at droppe forsvarsforbeholdet. Tak for det spørgsmål. Endnu et spørgsmål fra sms'en. Øh, spørgsmålet lyder. Bruger regeringen ikke krisen i Ukraine til at trumfe noget igennem, der ikke har noget med Ukraine at gøre? Det vil jeg bare sige jo. Det gør de da i den grad. Igen, forsvarsforbeholdet har ingen betydning for vores mulighed for at hjælpe ukrainerne. Vi har kunne sende våben. Vi har kunne lave sanktioner. Man kunne ønske EU's sanktioner så lidt anderledes ud, men vi har været med. Vi er med alle de steder i EU, der rent faktisk har reageret på krisen. Øhm, der har reageret på krigen. Forsvarsforbeholdet har ingenting med Ukraine at gøre. Så jeg vil faktisk gå så langt som at sige, at det er et kynisk misbrug af krigen i Ukraine. Fordi det er klart, at vi har jo alle sammen følelserne på. Vi er alle sammen blevet bekymrede over russerne med god grund. Øhm, og føler alle sammen træng til at gøre noget. Det gør jeg da i hvert fald. Men så er det jo bare vigtigt, at vi drager den logiske konsekvens, ser på, hvordan kan vi stå sammen i Vesten, hvordan kan vi være uafhængige af russisk olie, og kan stiller de, de logiske, de relevante spørgsmål, og ikke stiller de irrelevante spørgsmål. Fordi jo, regeringen bruger det her til at stille et fuldstændig irrelevant spørgsmål i forhold til krisen, for at få noget igennem, som de ellers aldrig ville have fået igennem. Altså, der har jo ikke været et flertal for at afskaffe forsvarsforbeholdet øh, inden krigen. Altså, det det er, at man, man misbruger i virkeligheden den her krig og den her situation og vores allesammens optagelighed af den til at tvinge noget igennem, som ellers tror jeg ikke var kommet igennem. Så jeg håber, at vi vil holde fast og sige, vi mener stadigvæk ikke, at vi skal opgive vores selvbestemmelse på forsvarsområdet den 1. juni. Og det tror og håber jeg også på, at danskerne vil kunne se igennem den her kyniske brug af krigen i Ukraine. Tak for det spørgsmål. Så er der endnu et spørgsmål, der siger, at jeg, prim, jeg stemmer primært nej, da jeg ser EU militært som pengemændenes her. Hvordan ser du den situation? Ja, det, det, er jo meget relevant at kigge på, hvilke interesser er det egentlig, der er på spil i EU. Altså, hvem er det egentlig, der bestemmer? Og du siger pengemændenes her. Det kan jo lyde enormt provokerende, men jeg vil egentlig give dig ret. Øhm, fordi, hvem er det egentlig, der bestemmer i EU? Jamen hvis vi ser på en del af EU, som Danmark allerede er med i, faktisk øh, sådan noget som Forsvarsfonden. Hvordan, ble, hvordan kom den til? Forsvarsfonden det er sådan en fond i EU, der støtter virksomheder i forsvarsindustrien. Forsvarsfonden den kom til ved, at den ikke folkevalgte EU-kommission nedsatte en gruppe af eksperter, som skulle rådgive dem om, hvordan den her fond skulle udformes. Gruppen af eksperter den bestod primært af folk fra øh, forskellige virksomheder i forsvarsindustrien. Og når man så ser på, hvem der har fået penge fra Forsvarsfonden, så er 30 procent af pengene gået til de mennesker, der var med til at rådgive om, hvordan fonden skulle se ud. Altså det er jo simpelthen gruppet, men det siger jo noget om, hvor kæmpestor øh, lobby, våbenlobbyens øh, indflydelse er i EU. Vi ved, at den er rigtig, rigtig stor. Noget andet, der siger noget om, hvor stor våbenlobbyens indflydelse er i EU, det er jo det her med, at det først blev lovligt at sende våben til Rusland øh, i april i år. Altså, at der har været. EU har jo faktisk haft sanktioner imod Rusland siden 2014, siden øh, Rusland annekterede Krimhaløen. Men man lavede de her sanktioner i EU så enormt hullet, øh, at man fortsat kunne sælge. Altså i EU så lød det, at man måtte ikke lave nye våbenkontrakter med Rusland, men man må gerne fortsætte med at sælge på de gamle. Og det betød, at øh, hvad hedder det, Frankrig har solgt for over en milliard øh, mellem øh, 15 og 20 øh, Tyskland for flere hundrede millioner øh, i, øh, i øh, våben til Rusland. Igen, det siger bare noget om at våbenlobbyen har rigtig meget indflydelse i EU. Og jeg har ikke lyst til at sidde med et sted hvor nogle interesser, der ikke fremmer freden, der ikke fremmer diplomatien, har så stor et spillerum. Så tusind tak for det spørgsmål. Så er der en, der spørger, hvis vi stemmer ja, får vi så euro? Øhm, altså det korte svar, det er nej, men det længere svar vil jeg egentlig sige, er, det er faktisk ganske sandsynligt. Hvorfor laver jeg den kobling? Jo, fordi hvis vi først dropper forsvarsforbeholdet, så tror jeg, at ja-partierne vil se deres snit til sådan set at droppe alle de danske forbehold. Øh, den helt oplagte og skære efter forsvarsforbeholdet, det vil jo være retsforbeholdet. Øh, fordi forsvarspolitik og retspolitik hænger sammen på ganske mange områder. Jeg ved da i hvert fald, da jeg læste det strategiske kompas, at der var flere steder, hvor jeg tænkte, okay, Lige nu er vi reddet fra de og de dele på grund af forsvarsforbeholdet, men der er også nogle dele, hvor retspolitikken kommer ind over. Så at de, at de to områder, at retspolitik spiller så meget sammen med sikkerhedspolitik, som spiller sammen med forsvarspolitik, det tror jeg vil blive et problem for Danmark, helt ærligt, at vi har et forbehold på det ene område, og ikke på det andet. Og så er der jo også bare det der politiske signal, vi kommer til at sende. Hvis vi nu accepterer mere EU på det her område, så kommer jeg partierne til at sige, skal vi ikke have mere EU på nogle andre områder. Så det er klart. 1. juni stemmer vi kun formelt set om forsvarsforbeholdet. Vi får ikke automatisk euroen. Vi har jo et politisk løfte om, at vi nok skal få en ny folkeafstemning, hvis de gerne vil indføre den. Men jeg tror, det svækker dem, der gerne vil beholde kronens standpunkt, det tror jeg faktisk, hvis det er, at det bliver et ja den 1. juni. Så hvis du er glad for forbeholdene, så hold endelig fast også ved forsvarsforbeholdet. Det vil være mit svar på det rigtig gode spørgsmål. Mange tak for det. Så er der en, der spørger, kan vi få et forbehold igen efter at ja, hvis vi efter 10, 5 eller 10 år indser, at det måske var en katastrofe? Det er meget, meget, meget usandsynligt. Øhm, jeg vil sige, at det omvendte er nok sandt. Altså, hvis vi efter 5 til ti år tænker, hold da op, det var da godt nok synd, at Danmark ikke var med i EU's forsvarsdimension, fordi det har udviklet sig i en eller anden retning, vi helt vildt godt kunne tænke os. Så skal ja-partierne nok spørge os igen. Ja-partierne er jo ikke bange for at udskrive folkeafstemningen, når det handler om, at vi skal få mere EU. Det er bange for det omvendte, øhm, og jeg kan simpelthen ikke se en situation for mig, hvor at det skulle lykkes os for det første at få genforhandlet en, øhm, et forbehold øhm, med de andre EU-lande. Og så at øh, ja-partierne ville, ville spørge danskerne igen. Altså jeg tror virkelig, bordet fanger, hvis det er, at vi stemmer nej den 1. juni. Og, undskyld, hvis det er, at vi stemmer ja selvfølgelig den 1. juni. Og at bordet ikke fanger, hvis det er, at vi stemmer nej den 1. juni. Man skal jo så tilføje, at vores udenrigsminister Jeppe Kofod, han har jo sådan set lovet, at hvis vi får en overstatslig EU her, som indebærer, at man afskaffer vetoretten og får en general overstatslig EU-forsvarspolitik, hvis alle de ting er sande, så vil han gerne have, at vi får en folkeafstemning mere. Men der er et par ting, man skal huske med det løfte. Altså for det første, så står det kun i lovbemærkningerne øh, til den her lov, vi stemmer om. Det står ikke i selve loven, altså er det mindre bindende. Det er jo sådan set kun et politisk løfte, det er ikke noget juridisk bindende løfte. Så hvis der kommer en fremtidig regering, der er uenig med Jeppe Kofod, jamen så er de jo sådan set ikke forpligtet til at udskrive en folkeafstemning. Vi fik jo heller ikke en folkeafstemning om Lissabon-traktaten, som jo netop afskaffede veto-retten. Så jeg er i hvert fald ikke tryg ved, at vi bliver spurgt igen, hvis det her udvikler sig i en retning, vi slet ikke kan se os selv i. Så husk lige, tænk dig godt om, inden du stemmer den 1. juni. Tusind tak for det spørgsmål. Så er der en, der spørger, hvad har forsvarsforbeholdet at gøre med danske lønmodtagere? Jamen altså, der skal vi jo bare tænke på, hvor er det, vi som samfund gerne vil bruge vores ressourcer. Øhm, hvis, vi bruger, hvis vi siger ja til at være med i EU's forsvarsdimension, jamen så kommer det til at koste os nogle penge. Det er der slet ikke nogen vej udenom. Øhm, Ja-partierne vil jo ikke være ærlige omkring, hvad den her regning den bliver. Vi har spurgt og spurgt og spurgt, hvor meget kommer det her til at koste, og vi har ikke rigtig kunne få noget konkret svar. Men vi ved jo, at vi ville skulle betale til EU's forsvarsagentur og til EU's kommandocentral og til alle de militære missioner, vi nu vælger at være med i. Så det vil koste en masse penge. Og hvis vi også bidrager til EU's kampgrupper, jamen, så har vi jo nogle soldater, der skal stå til rådighed for EU, som skal stå klar i de her kampgrupper. Det er jo ikke nogle soldater, vi samtidig kan sende ud på NATO-missionen eller samtidig kan sende ud på FN-missionen. Så enten tager man nogle penge derfra. Det tror jeg ikke er ret sandsynligt. Nu har vi jo lige sagt, at vi i hvert fald vil skrue op for NATO-bidraget. Vi kunne godt være bekymrede om, hvad vi gør med vores FN-forpligtelser. Men... Øhm, og ellers så skal vi jo tage pengene fra et andet område. Altså velfærden et eller andet sted. Skal pengene jo komme fra, eller skal vi forgælde os yderligere? Så for den danske lønmodtager, så overvej lige, at det her noget, vi gerne vil bruge penge på. Øhm, mit klare svar, det er nej, det har, vi, det har vi ikke råd til, og det får vi heller ikke noget fornuftigt ud af. Så det vil jeg sige, det er øh, altså, tænk på kroner og øre til den øh, ja, danske lønmodtager. Så det har i høj grad noget at gøre med ja, os alle sammen. Tusind tak for det spørgsmål. Så er der en, der spørger, hvis det bliver et ja til forsvarsforbeholdet, medvirker det til, at vi får tvunget værnepligt? Nej, altså ikke. Øh, ikke umiddelbart. Tungen værnepligt er jo stadigvæk en beslutning, som det danske folketing skal tage. Øhm, det er klart, hvis man tænker mange, mange år frem i EU, og vi får nogle nye traktater, øhm, altså hvis. Lad os lave tankeeksperimentet, at Macron, den franske præsident og den tyske kansler Olaf Scholz, at deres drøm gik i opfyldelse, og vi fik en overstatslig EU her. Det har de jo begge to sagt, de gerne vil have. Scholz har sagt, at man skal have en her, som EU-parlamentet er med til at styre, og Macron har sagt, at vi skal have en her, som vi kan bruge til at forsvare os mod Rusland, Kina og vores allierede USA. Hvis deres drøm gik i opfyldelse, jamen altså, hvis det er Europaparlamentet, der bestemmer over en her, så er det vel også dem, der bestemmer over værnepligten. Jeg vil bare lige sige, at det er ikke der, vi er endnu. Øhm, så når vi stemmer den 1. juni, så stemmer vi ikke umiddelbart om tvungen værnepligt. Men det er klart, at værnepligt er et forsvarspolitisk område. Og når vi slipper magten øhm, en lille smule på, på øh, forsvarsområdet, så er det jo ikke helt til at se, hvad der vil ske. Jeg har svært ved at forestille mig, at, øh, at EU vil tvinge en tvungen værnepligt igennem, men altså, samtidig, hvis vores ressourcer bliver presset nok i Danmark, så kan vi jo ikke rigtig sige, hvad der vil ske så det var så klart, et, spørgsmål, et, et, et så klart et svar, som jeg nu engang kunne komme på det rigtig gode spørgsmål. Det minder os jo sådan set bare om, at der äh, er rigtig meget ved at droppe forsvarsforbeholdet. Rigtig mange konsekvenser, som vi simpelthen ikke kender lige nu. Fordi vi ikke ved, hvordan EU's forsvarssamarbejde vil hvor det vil udvikle sig hen. Så, Altså, det er jo en anden grund til, at jeg plejer at sige, at hvis du er usikker på, hvad du vil stemme, at man så stemmer nej, fordi der er rigtig mange ubekendte i det her. Lad os hellere se, hvordan det udvikler sig, så skal vi nok få lov til at stemme igen, hvis vi stemte forkert. Tusind tak for det spørgsmål. Så er der en, en kirsten, der spørger, stemmer vi ikke også om flygtninge- og euroforbeholdet? Ikke umiddelbart her den 1. juni. Altså som sagt, hvis vi stemmer Ja, og hvis vi dropper forsvarsforbeholdet den 1. juni, så tror jeg, at ja-partierne har en bedre sag, hvis de senere vil droppe vores euroforbehold, og hvis de senere vil droppe vores retsforbehold. Men det er ikke sådan konkret det, vi stemmer om den 1. juni. Det er sådan set kun forsvarsforbeholdet. Øhm, og så alligevel, du spørger, om vi også stemmer om flygtninge. Det gør vi jo indirekte på den måde, at vi stemmer, om vi gerne vil være med i eller have mulighed for at være med i nogle EU-missioner. Og så må man jo bare se på, hvordan har EU-missionerne været i forhold til flygtninge. Jamen altså, der har vi jo noget, som der hedder Operation Sofia, som er en EU-operation, for en EU-operation, øh, ud for Libyens kyst. Øh, den har medvirket til at hjælpe den libyske kystvagt med at opfange migranter, faktisk også i EU-farvand, føre dem tilbage til Libyen, hvor de bliver tilbageholdt og torteret. Så på den måde, der er et flygtningeperspektiv. Der er også et flygtningeperspektiv i øh, EU's, øh, EU's andre militære operationer i Afrika, både i Mali og i den centrale afrikanske republik. Jamen der har EU's missioner faktisk gjort mere skade end gavn. Og hvis man går ind i et område med ufred, og man gør situationen værre, øh, så kommer der jo også flygtninge af det. Så vi stemmer ikke direkte om flygtninge, men forsvarspolitik har jo med flygtninge at gøre, fordi hvad skaber flygtninge, jamen det gør krig. Øhm, så på den måde er der sådan en indirekte kobling, men helt konkret så handler afstemningen 1. juni om, hvordan vi bygger vores forsvarspolitik op. Så tusind tak for det spørgsmål til Kirsten. Og der er en, der spørger, hvilke fordele takker vi nej til, hvis vi stemmer nej? Altså det vi takker nej til, det er jo dels at være med i EU's militære operationer. Så hvis der skulle komme en militær operation, som vi tænker, det har EU gjort rigtig, rigtig godt, jamen så har vi takket nej til det. Det er jeg ikke så bekymret for, fordi at måden EU bygger sine militære øh, missioner op, er jo ganske anderledes end øh, den måde, som for eksempel FN bygger sine fredsbevarende missioner op. I FN's fredsbevarende missioner, jamen så er der jo nogle, øh, så er der nogle kontroller, som gør, at man er lidt mere sikker på, at menneskerettighederne bliver overholdt. For eksempel så øh, kræver FN-missioner, at man laver en risikovurdering af de soldater, man træner, inden man træner dem, og så stoler vi på, at de vil overholde menneskerettighederne bagefter. Det gør man ikke i EU. I FN så følger man med, efter man har trænet nogle soldater, så følger man med og monitorerer overholder de her soldater menneskerettighederne det gør man heller ikke i EU. Så igen, jeg er ikke så bekymret, at vi ikke kan være med i nogle EU-missioner. Vi kan være med i så mange andre missioner, dels FN og NATO, men faktisk også nogle europæiske samarbejder. Vi kan virkelig være med rigtig mange steder. Som lektor på Forsvarsakademiet, Peter Viggo Jacobsen plejer at sige, så er der krig nok til alle. Så takker vi jo også nej til at være med i det europæiske forsvarsagentur. Det er jeg igen ikke så særlig bekymret for. Jeg synes ikke, vi behøver et EU-kontor, der fortæller os, hvordan vi skal bruge vores forsvarsbudgetter. Og så takker vi også i, øh, nej til en masse projekter i det, der hedder PESCO, som er sådan et, det permanente og strukturerede samarbejde, som er sådan et forsvarssamarbejde mellem de forskellige EU-lande, undtagen Malta. Øhm, og der kan man sige, der takker vi jo så nej til at være med til at udvikle sådan noget som amfibiske kampkøretøjer, der kan køre på både land og i vand. Vi takker nej til noget rumforskning. Øhm, de projekter, der er inden for PESCO, det er sådan set projekter, som jeg synes, vi godt kan varetage andre steder. Altså hvis det gælder fælles indkøb, jamen, så er det noget, vi er begyndt at gøre i Norden i det samarbejde, der hedder NordEFCO. Der, har alle, der får alle de nordiske soldater for eksempel samme kampuniform, så man opnåede den der fordel, som de også, som fortalerne for EU jo også taler om, ved at hvis man er flere lande, der går sammen, så kan man forhandle en bedre pris. Det er jo sådan set noget, vi allerede kan i andre samarbejder, og så der er der andre PESCO-projekter, der sådan set overlapper med ting, vi laver i NATO. Så vi takker nej til nogle ting, det skal man være helt tydelig omkring. Jeg tror bare, at de ting, vi takker nej til, er nogle ting, som vi helt lige så godt kan håndtere i andre samarbejdsforer. Tusind tak for det spørgsmål. Ja, og så kommer der et, et, et hvad hedder det, mere generelt spørgsmål, der lyder, hvorfor kan du ikke lide EU, og hvad er din baggrund? Jamen, min baggrund den er inden for statskundskab. Jeg har en kandidat i statskundskab fra Københavns Universitet. Inden jeg fik den, der er jeg født og opvokset i San Francisco i Kalifornien i USA. Øhm, og i Kalifornien, altså den baggrund, jeg kommer fra, det er et sted, hvor at der er meget mere direkte demokrati. I San Francisco og i Kalifornien, så kan man faktisk stemme på en hel masse lovforslag, når man går ned og stemmer på kandidater, så stemmer man samtidig på lovforslag. Det er der også en masse problemer med den, øh, hvad hedder det, den måde at, at, forvalte demokrati på. Men det har gjort, at jeg voksede op med, at vi diskuterede alt muligt forskellig politik i, øh, i skolen og derhjemme og på gaden. Altså, så havde folk en holdning til sådan noget, at skal vi, øh, skal vi øh, øh, hvad hedder det, markere GMO'er på fødevare for eksempel. Så kom jeg så til Danmark og øh, studerede statskundskab og lærte, at sådan et spørgsmål om, der skal et, et særligt GMO-mærke på, øh, på fødevare, ikke blot var det ikke på stemmesedlen, men det er faktisk ikke engang noget, som vores folkevalgte politikere i Folketinget må bestemme. Det er sådan noget, der skal bestemmes af ikke-folkevalgte politikere nede i EU. Og der kommer vi til min grund til, at jeg ikke kan lide EU. Jeg kan ikke lide, at, det, at der ikke er en eneste folkevalgt politiker i EU, der kan stille et lovforslag at det kun er den ikke-folkevalgte EU-kommission, der kan stille lovforslag. Dem, vi rent faktisk har stemt på, de kan så komme med ændringsforslag, og de kan stemme for eller imod, men de kan ikke fremsætte nye lovforslag. Det mener jeg er super udemokratisk. Jeg mener også, det er udemokratisk, at al lovgivning i EU skal leve op til det, der hedder EU's Lissabon-traktat, altså EU's grundlov, som ikke kun siger noget om, hvordan lov bliver til, men som siger en hel masse om, hvad lovene skal indeholde. Lissabon-traktaten siger for eksempel på forsvarsområdet, at alle lande skal forbedre deres militær kapacitet år for år på en måde, som det europæiske forsvarsagentur øh, definerer. Det synes jeg bare er forkert, at man tager en masse beslutninger, som folkevalgte politikere bør træffe, som minimum eller befolkningen bør træffe, og rykker dem over øh, til en traktat, der er meget, meget svær at ændre. Så Helt grundlæggende, jeg er imod EU, fordi beslutningerne bliver trukket alt for langt væk fra dem, som de går ud over. Så har jeg også en masse holdninger til klimapolitik, som jeg mener, at EU har været i for, til den nordiske arbejdsmarkeds- og velfærdsmodel, som jeg mener, at EU's one-size-fits-all-lovgivning kommer i superkompilation med. Og så fordi, at jeg går ind for internationalt samarbejde, og jeg mener, det er alt for vigtigt til at blive varetaget af en udemokratisk institution som EU. Men mit hovedargument, grunden til, at jeg virkelig er EU-modstander, altså den vigtigste grund, det er, fordi, at EU er udemokratisk. Så tusind tak for det spørgsmål, som jeg sikkert kunne tale i mange timer om, men vi skal prøve at holde det kort, så vi også kan nå flere spørgsmål. Der kommer et spørgsmål fra Allan, der spørger: Burde der ikke arbejdes for, at EU-landene, der ikke er med i NATO, optages der i stedet for? Så der har jeg det meget sådan, at det må jo være op til landene selv, om de gerne vil være med i NATO eller ej. Øhm, altså. Jeg mener, det er fuldstændig op til den svenske befolkning. Føler de sig trygge, som de er nu? Ikke en del af NATO, kun en del af EU og Nordefco og sådan nogle andre samarbejder, men ikke med i NATO? Eller vil de hellere med i NATO? Altså, det er jo nødt til at være den svenske befolkning, der afgør det. Øhm, den svenske befolkning kan jo måske godt se ret kritisk på nogle af de NATO-missioner, der har været, der har fejlet fuldstændig. For eksempel Afghanistan. Og øh, så kan man nu måske godt forstå en vis skepsis. Jeg tror, hvis jeg selv var svensker, så vil jeg nok øh, arbejde for øh, svensk NATO-medlemskab, fordi det jo er NATO, der garanterer sikkerheden. Og det er måske også det, der ligger lidt i dit spørgsmål. EU er jo ikke dem, der garanterer sikkerheden. Hvis et land bliver angrebet, så er det NATO's artikel 5, der, der øh, træder i kraft. Så er det NATO's artikel 5, der gør, at andre lande kommer og forsvarer det. Man har jo ikke noget, der er helt tilsvarende i EU. EU er ikke nogen garant for vores sikkerhed. Så hvis øh, Sverige og Finland for eksempel vil tænke på territoriel sikkerhed, og det gerne vil styrke det, jamen så er det NATO, de, de skal kigge på. Men hvordan de vil forvalte deres sikkerhed, det må være op til befolkningerne i, i Sverige og i Finland. Tusind tak for det spørgsmål, Anna. Ja, og så har vi Henrik der spørger, og det er et spørgsmål, jeg bliver rigtig, rigtig glad for. Henrik spørger, om Folkebevægelsen fortsætter med at stille op til EU-parlamentet. Det kan du lige tro, vi gør, Henrik. Øhm, men fordi vi røg ud af EU-parlamentet i 2019, så er vi faktisk lige nu i gang med at indsamle vælgererklæringer. Og for at komme i Folketinget, der skal man kun bruge, kun bruge 20.000 vælgererklæringer, men for at komme i EU-parlamentet, så skal man faktisk bruge 70.635 vælgererklæringer. Så jeg vil opfordre alle, der ser med, uanset om I som mig er fuldblodet EU-modstandere, eller om I bare synes, at vi kommer med nogle vigtige perspektiver i debatten, til at gå ind på vælgererklæring.dk, trykke på Europaparlamentsvalg og trykke på Folkebevægelsen mod EU og give os en vælgererklæring med din nem idé. Det er vælgererklæring.dk, Europaparlamentsvalg, Folkebevægelsen mod EU. Vi har virkelig meget brug for jeres vælgererklæringer. Fordi ja, vi vil så gerne stille op til EU-parlamentet igen. Det vil vi, fordi at EU-parlamentet er en vigtig informationskilde. Det hjælper at sidde dernede og få indsigt i, hvad er det for nogle forskellige lovforslag, der kommer igennem og så er det en rigtig god platform, sådan så vi faktisk kan formidle alt det, der sker i EU, videre til danskerne. Vi mener, det er enormt vigtigt, at danskerne får at vide, hvad sker der egentlig i EU. Det bliver jo ikke dækket nær nok, og det bliver i hvert fald ikke dækket kritisk nok. Så det er jo noget af det, som Folkebevægelsen rigtig, rigtig gerne vil bidrage til. Så hvis du gerne vil høre, have mere kritisk oplysning om EU, så støt vores arbejde ved at give os en vælgererklæring på vælgererklæring.dk. Tusind tak, for at du spurgte om det, Henrik. Vi fortsætter i hvert fald arbejdet. Så kommer der en sms mere. Den spørger, er det ikke bedre at stå sammen med vores ligesindede i EU, end at stå alene mod en skræmmende modstander som Putin? Der vil jeg svare jo, hvis det var det, man kunne vælge imellem. Altså, hvis vi kun kunne vælge at stå helt alene... Øhm, når man har sådan en Putin, der der skammer, øh, eller os to sammen i EU, jamen så vil man jo vælge ikke at stå alene. Men det er jo heldigvis ikke det valg, vi står overfor. Fordi det valg, vi står over for 1. juni, det er jo helt konkret. Vil vi gerne være med i EU's forsvarssamarbejde med deres forfejlede militære missioner med et forsvarsagentur, der bestemmer alt for meget? Øh, eller vil vi være med? Sådan som vi er i dag. Vi er jo allerede med i NATO. Det er jo NATO, der beskytter os imod Putin. Det er jo den store og vigtigste forsvarspolitiske samarbejde, vi har lige nu. Så er vi også med med vores britiske allierede, vores nordiske og vores baltiske allierede i et samarbejde, der hedder JEF. Joint Expeditionary Force, der kan vi lave træning øh, sammen med både ja, britter og nordmænd, der ikke er en del af EU, men som er vores vigtige allierede, øh, og som er en vigtig del af at opbygge det her styrkede europæiske forsvar. Hvis vi gerne vil intervenere sammen med franskmændene, øh, så kan vi gøre det i det, der hedder uh, European Intervention Initiative. Vi kan også lade være. Øh, og vi øh, er sammen med vores nordiske ligesindede i NODEFKO. Det er et øh, samarbejde, der heldigvis er i rivende udvikling i disse år. Man har jo som sagt lige gennemført et øh, stort fællesindkøb af kampuniformer. Og øh, DFK er et rigtig spændende samarbejde at se på, fordi vi har rigtig meget til fælles med øh, de andre lande i Norden. Faktisk også en hel del mere, end vi har til fælles med øh, tyskerne og franskmændene, hvad det gælder udenrigspolitik. Altså vi skal huske, at franskmændene de er jo rigtig glade for at engagere sig i deres tidligere kolonier. Det er Portugal og Belgien også. Øhm, det er ikke nødvendigvis de samme interesser, som Danmark har. Og jeg kunne være bange for, at hvis vi går med i EU-samarbejdet, at vi bliver presset til at støtte op om nogle franske, særligt franske, fordi det er dem, der virkelig er drivkraften, nogle franske interesser, som ikke nødvendigvis spiller særlig godt sammen med de danske. Vi skal bestemt ikke stå alene. Det er verden alt for usikker til. Men vi skal heller ikke tro, at EU kan noget, det ikke kan. Altså, det er jo ikke EU, der forsvarer os imod Putin. EU er ikke et territorielt forsvar. Der står faktisk i Lissabon-traktaten, at EU's militære missioner skal foregå uden for EU. Det er, ikke, det er jo ikke et forsvar som sådan. Så det er ikke EU, der beskytter os mod Putin. Det er alle de her andre samarbejder, vi er med i. Jeg vil sige heldigvis til de fleste af dem i hvert fald, at vi med i dem. Øhm, så hvis valget var at stå alene, så øh, ville jeg da aldrig vælge, at vi skulle stå alene, men det er heldigvis ikke valget. Valget er at stå i alle de samarbejder og debatter, som vi allerede er med i, eller også at bruge ressourcer, muligvis trække nogle af ressourcerne fra de andre samarbejder og smide dem over i EU. Det mener jeg i hvert fald er en fejl. Så tusind tak for det spørgsmål. Så er der en, der spørger, mener du, at afskaffelsen af forsvarsforbeholdet vil øge muligheden, risikoen for et federalt EU? Ja, det mener jeg der i hvert fald, eller ja, at det øger i hvert fald risikoen for, at Danmark er med i det. Øhm, altså, hvis Danmark siger, at vi vil gerne med, så ligner det jo en blåstempling til EU's udvikling, som er i gang. Øhm, og et federalt EU, altså det her folk taler om EU's forenede stater det er jo en udvikling, der sådan set har været på vej længe. Altså helt tilbage fra Rom-traktaten, EU's første grundlov, kan man sige, så altså til EU's nuværende, så står der jo, at EU skal bevæge sig i retning af en stadigt snævere union. På forsvarsområdet, så står der i artikel 42, en af de artikler, Danmark ikke er med i på grund af forsvarsforbeholdet, der står der, at EU-landene skal danne en fælles forsvarspolitik, og at denne vil føre til et fælles forsvar. Så det er jo den udvikling, vi siger ja til, hvis det er, at vi dropper forsvarsforbeholdet. Og jeg kan da ikke se, at et fælles forsvar er andet end et stort skridt i retning mod øh, et føderalt EU, mod, en, mod EU som et enligt land, altså som EU's forenede stater. Hvad er det, der definerer en stat? Jamen, altså, hvis vi går helt tilbage igen, nu kommer min statskundskabsbaggrund lidt frem, øh, så er, hvis, vil sådan en som Weber jo definere det som, dem, der har øh, monopol på udøvelsen af legitim øh, vold. Det lyder lidt højt flyvende, men i hvert fald kan bare for at sige, at et forsvar er jo en central del af det, en øh, stat skal kunne, det at være en stat. Øh, så hvis vi giver EU magten på så centralt et område, så er det jo at sige, at vi er egentlig øh, enige i den her udvikling, som EU tager mod at ligne mere og mere et land. Og det synes jeg er en helt forkert udvikling. Jeg synes ikke, at EU bør udvikle sig i en federal retning. EU bør rulles tilbage, eller hvis det stod til mig, så burde Danmark selvfølgelig træde helt ud af det. Øhm, så ja, det, jeg mener helt sikkert, at øhm, afskaffelsen af forsvarsforbeholdet øger risikoen for et mere federalt EU. Tusind tak for det spørgsmål. Så er der en, der spørger, mener du ikke, det er usolidarisk, at vi sidder udenfor som de eneste? Hvad tænker de andre EU-lande om os? Jeg synes sådan set ikke, at det er usolidarisk, at vi sidder udenfor. Altså, vi sidder jo udenfor, fordi det er jo det, befolkningen har ønsket. Øhm, jeg mener sådan set, det ville være udemokratisk at ignorere det, befolkningen har ønsket. Øhm, jeg tror ikke, de andre EU-lande er så voldsomt bekymrede om Danmark er med i EU's forsvarssamarbejde eller ej. Øhm, der er jo nogle af landene, der er med, som betaler for det, men som ikke er med i en masse forskellige missioner, så er der nogen, der er med i stort set alt. Øhm, kender vi Danmark ret, så hvis vi var med i forsvarsdimensionen, så ville vi også være med i rigtig mange af projekterne, fordi at Danmark har det med altid at være sådan duksen i EU og gøre, hvad, hvad EU siger. Øhm, jeg er ikke så bekymret for, at det, at det fremstår usolidarisk. Det vil fremstå usolidarisk, hvis vi i den her tid, hvor alle lande scorer op for deres forsvarsbudgetter, hvis vi ikke gjorde det. Men det har vi jo gjort. Det vil fremstå usolidarisk, hvis vi trækker os fra de vigtige samarbejder på forsvarsområdet. De forsvarssamarbejder, der rent faktisk gør en forskel i den her tid, hvor der er krig i Europa. Det gør EU's forsvarssamarbejde jo ikke. Altså jeg tror, hvis vi vender ryggen til de steder, hvor det batter, så tror jeg, det vil fremstå som multsolidarisk. Men at vi ikke sidder med et sted, hvor vi ikke har særlig meget at skulle have sagt, det synes jeg bare er sund fornuft frem for mangel på solidaritet. Det er i hvert fald sådan, vi ser på det i Folkebevægelsen. Men tusind tak for det spørgsmål. Og der er en, der siger: Tak for kampen, Susanna. Jamen selv tak. Hvad kan os almindelige mennesker gøre for at hjælpe med et nej? Jamen det er at de selv tager kampen, så tusind tak for det spørgsmål. Altså det er jo at de for eksempel øh, går i tale med folk i møder på gaden og anbefaler dem at stemme nej. En oplagt måde, for jeg ved det er sådan lidt mærkeligt at man bare taler med tilfældige folk på gaden. Men en ting, der hjælper, det er, hvis man har noget at dele ud øh, og siger, vil du ikke lige læse for eksempel den her avis om forsvarsforbeholdet? Og så kan man komme i dialog med folk. Og det er jo sådan, vi ændrer folks meninger. Det er simpelthen gennem samtalen, gennem snakken. Så helt konkret, hvis du har lyst til at hjælpe med et nej, jamen, øh, så kan du helt gratis bestille øh, nogle af Folkebevægelsen mod EU's uddelingsmaterialer. Det kan man gøre inde på Folkebevægelsens hjemmeside, folkebevægelsen.dk. Så er der noget, der hedder webshop, så trykker man bare på det, og så kan man vælge, om man vil dele vores flyer ud eller vores avis ud. Det er i hvert fald en måde at sådan komme i tale med folk, og på den måde hjælpe kampen for, at nej, det her klassiske græsrodsarbejde. Og man behøver ikke være medlem af Folkebevægelsen for at dele vores ting ud, eller dele et partis ud, hvis, det, hvis man hellere vil det. Men i hvert fald, I skal have tilbuddet. I er velkomne til at dele vores materialer ud og komme folk i tale. Så kan man jo også komme folk i tale på de sociale medier, Altså, måske deler man noget, som Folkebevægelsen eller et parti eller nogle andre lægger op, som argumenterer for, hvorfor det giver mening at stemme nej. Måske skriver man til sine venner, hej, jeg synes, du skal huske at stemme nej. Der er alle mulige forskellige måder nu om dagen at komme folk i tale på, men ja, jeg vil i hvert fald opfordre til også at ja, tage kampen på gaden. Del ud, snak med folk, I snak med folk i kender. Det er jo typisk på sociale medier, men snak også med folk, I, I ikke kender. Og ja, hjælp os med at fremme argumenterne på den måde. Jeg ved godt, det kan virke sådan lidt, hvis man ikke er vant til græsrodsarbejde, kan det virke lidt grænseoverskridende de første par gange at stå og dele ting ud til fremmede mennesker. Men jeg vil sige, at man vender sig til det, og under forsvarsforbeholdet har jeg faktisk oplevet rigtig positiv respons. Folk vil gerne vide mere om, hvad det egentlig er, vi stemmer om. Så ja, hjælp med at dele materialer ud, spred budskabet på sociale medier. Det er to måder, man kan hjælpe kampen for et nej. Tusind tak for det spørgsmål. Og jeg kan se, at det var sidste spørgsmål for i aften. Jeg vil bare sige tusind tak for, at I så med. Det har været rigtig, rigtig sjovt at svare på alle jeres spørgsmål om forsvarsforbeholdet. Tusind tak for i aften. Programmet præsenteres i samarbejde med Europa-nævnet.